Er du okay? Nej, det tror jeg ikke. Jeg fatter ikke. Altså, mit liv er... Altså, og ham der er en mand hjemme ved mig. Altså, ham der udlejeren der. Nå ja, han fra USA? Ja, han har spurgt, om han må sove en nat mere, og Okay. jeg har virkelig, virkelig brug for pengene. Ja. Men han er også lidt sjov. Altså sød nok, men også lidt sådan, ja, sjov. Ej, jeg fik lige en skør tanke, men det ved jeg ikke. Kunne I ikke være sammen? Altså, hvis han skal sove en nat mere. Bare sådan det engangsknald, eller hvad man siger. Du siger